Velkommen. I dag dykker vi ned i et emne, der for mange er både smertefuldt og forvirrende. Den næsten umulige opgave at forlade et narcissistisk forhold på en fredelig måde. Har du nogensinde fundet dig selv i en situation, hvor du tænker, jeg vil gerne afslutte dette forhold, jeg vil gerne bryde båndene. Men jeg vil ikke have, at de bliver vrede. Jeg vil ikke såre dem. Jeg vil bare have, at alt er okay. Jeg vil ikke have, at det går ud over mine børn, min familie eller mit arbejde. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal gøre det. Hvis den tanke føles bekendt, er du ikke alene. Det er et af de mest hjerteskærende og almindelige dilemmaer, vi hører fra mennesker, der har overlevet disse komplekse relationer. Det er et ønske om det umulige, at forlade en usund situation uden at skabe kaos. Man ved, at forholdet er skadeligt. Man ønsker ikke længere at interagere med smerten. Samtidig føler man måske empati, medlidenhed eller endda frygt for, hvad den anden person vil gøre. Man vil beskytte alle, inklusiv sig selv, mod yderligere skade. Og lad os være ærlige, det er et helt rimeligt ønske. Men det er desværre et ønske, der sjældent kan opfyldes i denne specifikke kontekst. Når man endelig ser et narcissistisk forhold for, hvad det er et mønster af psykologisk skade, smerte og manglende anerkendelse, står man over for to veje. Ikke 3, ikke 4. Kun 2. Den ene vej er at blive. At blive betyder at acceptere en fremtid, der altid vil være utilfredsstillende. En fremtid, hvor man aldrig rigtig bliver set eller hørt, undtagen måske korte øjeblikke, hvor den anden person opfører et skuespil for at forhindre dig i at gå. At blive betyder, at dit hjerte vil blive knust igen og igen. Den anden vej er at gå. Og at gå er rodet. Det er kaotisk. Det er smertefuldt. Man kan sammenligne det med at købe et hus. Medmindre man er utroligt velhavende, må man gå på kompromis. Man drømmer måske om et hus i 2 etager, men for et i et plan. Man ønsker en stor hag, men ender med en lille altan. Man drømmer om trægulve, men må nøjes med gulvtæppe. Forskellen er bare, at huset, du går på kompromis med, ikke manipulerer dig, svigter dig eller råber af dig. Der findes simpelthen ingen version af at forlade et narcissistisk forhold, hvor den anden part ikke ønsker, at du går, som forløber glat, roligt eller normalt. Selvfølgelig gør alle brud ondt. Men det, der sker efter et brud med en narcissistisk person, går langt ud over sårede følelser. Det handler om hævn. Om manipulation. Om smedekampagner, der kan ødelægge dit omdømme og skade relationer i generationer. Man tvinges til at lave umulige regnestykker. Hvad vil skade mine børn mest? At vokse op og observere et følelsesmæssigt voldeligt ægteskab, hvor jeg måske kan beskytte dem til en vis grad? Eller at de er alene med en forælder, der efter en skilsmisse fortæller dem forfærdelige ting og manipulerer dem? Vil mine børn lige mere under ikke at have kontakt med deres bedsteforældre, fordi jeg har valgt at afbryde kontakten for at beskytte os alle? For så hører fra fætre og kusiner ved familiesammenkomster, at jeg er ond, fordi jeg holder børnene væk fra deres bedstemor? Det er beregninger, som selv professionelle har svært ved at lave. Hvor meget vil de eskalere, hvis jeg trækker mig? Bliver det ved raseriudbrud på sociale medier, eller vil de eksplodere på en farlig måde? Og hvad med den sårbare narcissist, som måske falder helt fra hinanden, bliver deprimeret og holder op med at passe på sig selv, fordi jeg ikke længere er der til at holde deres liv på skinner? Den eneste situation, hvor et brud med en narcissistisk person kan foregå en smule gnidningsfrit, er, når det er dem, der forlader dig. Og i et intimt forhold vil de kun forlade dig, hvis de har sikret sig en ny forsyning, en ny person. Og det vil selvsagt heller ikke føles godt for dig. Hvis du stadig elsker dem eller er fanget i en stærk traumebinding, efterlades du nu med en overvældende sorg og følelsen af at være blevet forladt. Men denne fortælling handler om de mange mennesker, der endelig ser situationen klart. De, der indser,
at der ikke findes nogen vej ud af dette uden en form for katastrofe. At forlade et narcissistisk forhold føles som at krydse Rubicon, man springer sit liv i luften, og der er ingen vej tilbage. Man begynder at forhandle med sig selv, findes der en måde at gå, som ikke er så dramatisk? Er der et optimalt tidspunkt? Kan jeg langsomt introducere ideen? Skal jeg vente til børnene når en bestemt alder? Disse tanker er en del af sorgprocessen, en form for forhandling med skæbnen. Men sandheden er, at det ikke bliver lettere. I sunde forhold slår folk op hele tiden. Ja, det er trist, men ofte er der en fælles forståelse. Måske ønsker man forskellige ting i livet, den ene vil have børn, den anden vil ikke. Man tilbringer ikke nok tid sammen. Der kan være tårer, men man går hver sin vej, måske endda som venner, med en gensidig respekt. Et brud med en narcissist er ikke sådan. I har haft to vidt forskellige oplevelser af det samme forhold. Du så dem måske som en partner, en du elskede og ønskede at bygge et liv med. En person, du delte et håb om gensidig respekt, empati og tillid med. Men den narcissistiske person så dig ikke som en partner. De så dig som forsyning. En ressource, der skulle tjene dem, opfylde deres behov, læse deres tanker og helst ikke stille krav. Du var en form for følelsesmæssig boksebold, de kunne rase ud på og straffe, hvorefter du forventedes at være der bagefter, uden nogensinde at holde dem ansvarlige. Derfor, når du vælger at gå, udløser du enten en dyb angst for at blive forladt, hvilket kan føre til desperation og sammenbrud, eller du udløser et voldsomt raseri. De føler, de mister kontrol og forsyning, og de vil straffe dig på alle tænkelige måder for at genvinde den kontrol. Så for at vende tilbage til det oprindelige spørgsmål, findes der en måde at afslutte et narcissistisk forhold på, som er glat og fredelig? Svaret er nej, ikke rigtigt. Nogle gange er risikoen ved at gå en reel fysisk fare. Hvis det er tilfældet, er det afgørende at søge professionel hjælp fra krisecentre og myndigheder. Men ofte handler frygten om det psykologiske pres, skyldfølelsen over at se den anden person falde fra hinanden, frygten for økonomisk ruin, eller angsten for, hvordan børnene vil klare det. I stedet for at vente på, at stjernerne står rigtigt, for det kommer de aldrig til, er det vigtigt at opnå klarhed. At praktisere det, man kalder radikal accept. Radikal accept betyder, at man ser virkeligheden i øjnene, præcis som den er, uden at dømme eller ønske, at den var anderledes. Første sandhed, der findes ikke et perfekt øjeblik. Det vil blive rodet, hvis du går, og de ikke ønsker det. Uanset om rodet skyldes din egen skyldfølelse, din frygt for deres reaktion, eller den smedekampagne, de uundgåeligt vil starte. Kan du radikalt acceptere, at det bliver et rod? Anden sandhed, dine bekymringer er reelle. Er du bange for din økonomi? Lav et realistisk budget. Er du villig til at gå markant ned i levestandard for at opnå fred? Tal med en finansiel rådgiver. I en narcissistisk skilsmisse er retfærdighed sjældent på menuen. Du vil sandsynligvis blive snydt økonomisk. Spørgsmålet er ikke, hvad der er fair, men hvad du realistisk kan leve for. Måske er den største retfærdighed, du kan opnå, at du ikke længere behøver at være i forholdet. Tredje sandhed, børnene vil blive påvirket, uanset hvad du gør. At have en narcissistisk forælder er skadeligt. Det er en ubehagelig sandhed. Spørgsmålet er, hvilken form for skade der er mindst slem. Tal med en skilsmisseadvokat. Forstå dine rettigheder og de realiteter, du står overfor. I mange retssystemer, også det danske, stræber man efter ligelig forældremyndighed. En diagnose som narcissisme er sjældent nok til at ændre på det, medmindre der er beviselig vold eller misrøgt. Vær forberedt på en hård kamp om forældremyndighed, ikke fordi de nødvendigvis vil have børnene, men fordi de vil vinde over dig. Når du har set disse barske realiteter i øjnene, kan du træffe en informeret beslutning.
Måske beslutter du dig for at blive, ikke fordi du er fanget, men fordi du, med åbne øjne, vurderer, at konsekvenserne ved at gå lige nu er værre. Det er ikke at være en dørmåtte, det er en strategisk beslutning. Hvis du bliver med åbne øjne, betyder det, at du samtidig radikalt accepterer, at mønstrene i forholdet ikke vil ændre sig. Du holder op med at håbe. I stedet begynder du at bygge et rigere liv for dig selv uden for forholdet. Du finder sunde venskaber. Du dyrker hobbyer og interesser, der er dine alene. Du finder din egen retning, dit eget sande nord, hvad enten det er dine børn, frivilligt arbejde, dine kæledyr eller en hag. Disse ting bliver din trøst og din styrke. Og husk, en beslutning er ikke nødvendigvis for evigt. Børnene vokser op. Du opnår måske større økonomisk frihed med tiden. En dag er du måske ligeglad med smedekampagnen. Hvis du beslutter dig for at gå, så forbered dig. Forbered dig som til en orkan. Få juridisk og terapeutisk støtte. Byg et netværk af venner, der forstår og støtter dig. Uddan dig selv om, hvad du kan forvente. Det er som en rutsjebane. Du mærker de klik, mens vognen trækkes op af den stejle bakke. Du ved, det store fald kommer. Det gør det ikke behageligt, men det fjerner chokket. Og chok er ikke godt for dit system. Den sværeste frygt for mange er at se den narcissistiske person falde fra hinanden. En mor, der græder, fordi du ikke ringer hver dag. En ekspartner, der synger ned i depression. Det er en del af manipulationen, som de mestrer til perfektion. Deres vrede og deres sårbarhed er de våben, der holder dig fanget. At arbejde med din egen frygt for konflikt, for vrede og for at forlade andre, er måske det vigtigste arbejde, du kan gøre. For i sidste ende er spørgsmålet, er du villig til at blive i en giftig cyklus for evigt, fordi du er bange for den midlertidige storm, et brud vil medføre? Måske er svaret ja for nu. Og det er okay. Men når du bringer den indsigt frem i lyset, kan du starte en ny, ærlig samtale med dig selv. Stjernerne kommer ikke til at stå rigtigt. Der kommer intet mirakel. Det eneste mirakel, vi har i disse situationer, er klarhed. Det er smertefuldt at opgive håbet om en kærlighedshistorie, en lykkelig familie eller en succesfuld karriere på den måde, man havde forestillet sig. Men det handler ikke om at opgive håbet helt. Det handler om at revidere det. Og det kræver tid og en vilje til at se din virkelighed i øjnene. Uanset om du bliver med åbne øjne eller forbereder dig på at gå, så husk, at det at se klart er det første og vigtigste skridt mod frihed. Ved at dele viden som denne, kan vi hjælpe hinanden med at tænde et lys i mørket for dem, der føler sig alene og fanget. Du er